Der lå Mille på gulvet. Hun er lyseblå. Hendes øjne er åbne, men de var jo grå. Vi træder ind i selve sommerhuset. Der er høj musik. Mille, hun sidder nede for enden af bordet. Mille var rigtig glad. Hun var vist også ved at være småfuld, kan man godt sige. Det meste af aftenen, der var det bare, hvor alle sad ned og spillede, som hun brugte spil. Så på et tidspunkt, så sidder mig og Mille oppe i den anden ende, hvor en af drengene så sidder på den anden side af mig. Hvor han så går hen til Mille. Hvor jeg så kan høre, at de bliver enige om at gå udenfor. Lige pludselig, der kommer en af drengene løbende udefra. Og så siger han, at jeg skal gå med ham over til annekset. Der lå Mille på gulvet. Bevidstløs. Hun er lyseblå på hele kroppen. Hendes øjne er åbne, men de var jo grå. Jeg råbte, hvad der skete. Så kastede jeg mig ned til hende for at se, om der var nogen respons. Og det var der jo så ikke. Så der sagde jeg jo så til ham drengen, at han skulle skynde sig ind og hente de andre i sommerhuset. De skreg, og folk græd, hyperventilerede, gik i chok. Blev med at råbe, om hun træk vejret. Nogen, der bare sagde de samme ord om og om igen. Altså, hun skal bare trække vejret, hun skal bare være i live, og jeg har brug for, at hun er i live og sådan noget. Hun er bevidstløs. Så der begyndte jeg egentlig at give hende hjertemassage. Og så var der en af drengene, der tog over. Så gav jeg så mund til mund til hende. Jeg snakkede til hende ind i hendes ører, mens jeg ventede. At jeg vidste, hun nok skulle klare det. At hun var en fighter. Og at jeg nok skulle blive ved hendes side hele vejen igennem. Og det lovede jeg hende. Ambulancen kommer. Og så tager de ligesom over hele situationen med Emilia. Og jeg havde sagt, når ambulancen kørte, så skulle jeg med. Og de siger bare, at jeg skal sætte mig ind på forsædet. Så det gør jeg. Og i den tid, der kommer politiet. Da politiet kommer, så går de egentlig bare rundt og undersøger lidt. Men det er ikke, fordi jeg føler det særlig grundigt, at de undersøger nogle af tingene. For eksempel sommerhuset, der var de ikke så meget hen omkring. Og det eneste, de egentlig spurgte mig om, det var, om Mille hun havde taget stoffer, eller om der var nogen, der havde givet hende noget. Kunne du forestille dig, at Mille havde taget nogle stoffer? Ikke umiddelbart. Altså, det ville ikke være min første indskydelse, at Mille havde taget stoffer. Overhovedet. Hun var slet ikke den person eller type. Der var mange spørgsmål, som vi alle sammen sidder tilbage med. Hvorfor de ikke undersøgte det? Hvorfor blev jeg ikke afhørt? Hvorfor blev alle de andre i sommerhuset ikke afhørt? Hvad døde hun er? Sig en dæmme på en sådan, og ønsker sig jo en dejlig chokolade og kager til.